af alle de gange, jeg kunne nævne for værende den mest foruroligende og traumatiserende seksuelle chikane, jeg har oplevet, var da jeg var 28 år og assistent til en topchef i en international politisk organisation. Min opgave bestod også i, at min chef kunne hidkalde mig i hans hjem eller hans hotelværelse på hvilket som helst tidspunkt for at diskutere hans taler, som jeg havde skrevet, og lægge politiske strategier og lignende. Ligesom han kunne insistere på at invitere mig på frokost og middag, og også altid insistere på, at vi skulle bo på det samme hotel, når vi var ude at rejse. Jeg sagde mange gange til ham, at jeg ikke var interesseret, og at jeg havde en kæreste, og jeg bad ham om at stoppe de her tilnærmelser, fordi det ikke nyttede noget. Og da jeg klagede til personalet, der blev jeg faktisk mødt med stor sympati og en meget klar støtte, men desværre også en meget klar besked. Vi kan ikke hjælpe dig. Han er topchef. Så jeg så ikke andet end min eneste mulighed var at sige op. Og jeg glemmer aldrig den dag, hvor jeg havde besluttet mig for at sige min stilling op, fordi at vi var de to eneste i organisationens hovedkvarter i Verdensbankens møde i Washington, og det var det årlige sammenkomst for hele verdens finansministre. Men i stedet for at deltage i alle de her møder, så insisterede min chef på, at vi skulle ud i byen. Han skulle vise mig alle hans yndlingssteder fra hans Mercedes Cabriolet, og selvfølgelig også hans hus og hans soveværelse. Det lykkedes mig på forunderlig vis at slippe væk, og heldigvis blev min chef kaldt til New York samme aften og tog afsted, og jeg kunne sove hos en ven, som jeg på forhånd havde arrangeret mig med, i stedet for at være på et hotel. Jeg følte, at det var mere sikkert for mig. Det tog mig faktisk rigtig mange år at komme mig over følelsen og intimideringen. Jeg følte afsky, skam, vrede, angst, men måske allermest magtesløshed og ydmygelse, frustration. Og selv nu her, mange år efter, så ryster jeg faktisk over hele kroppen, når jeg skal fortælle historien igen. Siden hen har jeg faktisk også tænkt på, hvor traumatiserende den oplevelse var for mig med min chefs magtbegærlighed og magtdemonstration, og om den generelle sexchikane, som stadigvæk eksisterer i den her organisation på nuværende tidspunkt. Og alligevel paradoxalt nok, så føler jeg mig privilegeret, fordi at jeg trods alt kommer fra et trygt land og kan vende tilbage til det. Jeg kender rigtig mange kvinder i den her internationale organisation, som ikke har det her privilegium, som jeg har haft. De er tvunget til at blive i situationen og i den seksuelle chikane og i de her overgreb, fordi deres løn er så afgørende en indtægt. De skal bespise en hel familie, de skal betale skolegang, de skal sikre sygdomsbehandling til ældre familiemedlemmer osv. osv. Og de har stadig intet eller i hvert fald et meget begrænset valg.